Vi har taget noget flydende luft med, og det består simpelthen af nitrogen. Og nitrogen er der 80% af i vores luft. Så man har taget noget luft, trykket rigtig hårdt på det, og får det ned, og så får man sådan en her væske. Den er minus 200 grader kold, og så ligner den næsten vand. Så den koger altså også minus 200 grader, kan man se her. Så man hælder ud over bordet her, så kan man se, hvordan alle perlerne spiller ind over bordet. Det er sådan vand på en skole. Hvis vi hælder det i vand, så kan vi faktisk få frosset alt den vanddamp, som er ovenover vandet. Det her, det er en kolbe med vand. Hvis jeg hælder det ned i, så kan I se, så kommer der en masse røg op, og den røg, det er frossen vandmolekyler, der bliver til vandkrystaller, og det er jo faktisk skyer. Det bruger man for eksempel inden for teaterbranchen til at lave røg med. Ja. Det er også sjovt, fordi at det er meget flydende kvælstof. Hvis jeg nu prøver at lægge t-shirt til, så vil Søren lige hælde det ned igennem. Hvis jeg nu hælder ketchup på Anders' t-shirt, så vil ketchup blive siddende, og den vil være svær at få af. Men med flydende kvælstof, der er det helt anderledes. Jeg hælder det lige igennem. Sådan der. Ja, så det er meget flydende. Men er det farligt? Det er ikke farligt. Nej. Kan vi prøve at fryse for eksempel noget luft ned med det? Det kan vi gøre. Så sagde vi, at vi kan bruge flydende luft til at fryse luften ned med. Hvad sker der så? Jeg kan sige, når man varmer luft op, som man ser fra en varmluftballon, så bliver den jo stor. Hvis man gør det modsatte, og så fryser en ballon ned, så bliver den trækket sammen. Sådan der. Når den så bliver varmet op igen, så skulle den jo gerne blive lige så stor som før. Prøv at se, om den gør det. Vi lige hjælpe med. Så når man fryser luft ned, så trækker det altså sammen, og hvis man varmer det op, så udvider det sig. Ja. Hvad sker der, hvis vi tager for eksempel en blomst og stikker ned i? Nu kan vi jo tage en blomst med, ja. Heldigvis. Og sådan en plante består af en masse celler. Og i sådan en celle, der er rigtig, rigtig meget vand. Ja. Så når man tager vand og gør det minus 200 grader koldt, så bliver det til is. Så nu står jeg altså her med en helt frossen tulipan. Og hvis man tager is og er rigtig ondt med det, og slår rigtig hårdt ned, så vil det splintre som tulipan. Sådan. Det var flydende kvælstof.